Hej, jeg hedder Ali. Og jeg hedder Tobias. I dag vil vi gerne forklare om arbejde og energi. Vi vil så forklare, hvad hvad man forstår af arbejde, og så vil vi udlede formlen for potentiel energi og kinetisk energi. Nu vil vi så forklare, eller vi kan starte med at forklare om den kinetiske energi. Vi kan se her, at det er formlen for den kinetiske energi, E kinetisk, og den ser sådan her ud. En halv gange m gange v i n. M, det er massen på det objekt eller legeme, vi har med at gøre, og v, det står for hastighed. Man kan sige, at den kinetiske energi er den energi, et legeme har, fordi den bevæger sig. Størrelsen af den kinetiske energi afhænger af legemets masse og dens fart. En bil, der kører hurtigt, har altså mere kinetisk energi end en tilsvarende bil, der kører langsomt. Samtidig har en tung lastbil mere kinetisk energi end en let personbil, selvom de kører med samme hastighed. Og det kan man så bruge formlen til at forstå lidt bedre. Altså hvis vi for eksempel siger, at et tog kører med 50 km i timen, så har toget en vis kinetisk energi. Men hvis toget så fordobler farten, så toget kører 100 km i timen, så vil det så sige, at den kinetiske energi er firedoblet. Og det kan vi så bruge formlen her til at forstå. Det har simpelthen noget at gøre med hastigheden her, som står i anden. Så det vil sige, at du skal gange hastigheden, når det står i anden, hvilket betyder, at hastigheden bliver firedoblet. Det vil så sige igen, hvis du har hvis du så fordobler hastigheden igen, så vil det så svare til, at den kinetiske energi så bliver 8-doblet, og sådan fortsætter det bare. Nu vil jeg så udlede formlen for kinetisk energi. Her har vi formlen A er lige med F' gange S. Og så hernede står der M gange A gange S. Det vil så sige, at vi har fjernet F's og indsat M gange A i stedet, da det er at F's er lige med M gange A ifølge Newtons anden lov. Hernede har vi så skrevet, at har vi så fjernet S og indsat A gange T i anden ind i stedet, da S er lige med A gange T i anden, og det er så vejfunktionen, som vi har indsat her. Da vi har to A'er, så opløfter vi A, så det hedder A i anden, og skriver så hernede. Og så hernede, der kan vi så se, at vi ved, at V er lige med A gange T, og vi har A gange T her, og dem har vi, de er nemlig opløftet i anden her, så skriver vi derfor V i anden. Og det var så udledning af kinetisk energi, formen for kinetisk energi. Her har vi så formen for potentiel energi. E-pot er lige med M gange G gange H, hvor M er massen i kilo, G er tyngdeaccelerationen, som her i Sorø er 9,82 cirka, og H er højden i meter. Nu kan vi så forklare lidt om potentiel energi. Potentiel energi er, hvor meget energi et objekt potentielt har. Når den potentielle energi bliver udløst, sker det ved en energiomdannelse fra potentiel energi til kinetisk energi. For eksempel, hvis jeg samler et eller andet op, jeg kan for eksempel samle den her op, og holder den i strækt arm, som vi kan se her, så har jeg tilført den her ting potentiel energi. Når jeg så slipper den, som jeg gør, her, så bliver den energi omdannet til kinetisk energi, altså bevægelsesenergi. Ja. I første G lavede vi et forsøg, som hedder meteornedslag, og her er min rapport så fra første G om forsøget. Som der står her i indledningen, så er det sådan, at når en meteor rammer jorden, så rammer den jo eller sandet eller jorden eller noget, så bliver der lavet et hul, så sandet det bliver skubbet ned i jorden eller til siden. Og forsøgets formål var så at finde ud af, hvor stort krater et sådan meteor det kan lave, om det er afhængigt af størrelsen og massen, og så var det også om at finde ud af, hvor meget energi kuglen kom ned med, og hvor meget der blev overført til kuglen og sandet. Ja, og
det kan man jo så se, fordi vi ved jo, at den her kugle, den bliver så udført for potentiel energi, i og med, at den her kugle har en masse, og, og, når, og den bliver så påvirket af tyngdeaccelerationen, og, og det er ligesom det, vi sådan, finder ud af ved det her forsøg her. Her kan vi så se det forsøg, vi lavede. Og her ser I så et billede af det forsøg, vi lavede. Og det vi gjorde, det var, at vi tog en kugle, kastede den for en højde, for eksempel 20 cm, ned i den her sandkasse, og målte diameteren af det krater, vi lavede. Og det har vi så taget 5 billeder af, som vi kan se her, fra forskellige højder. Og vi kan se her, vi startede med at kaste en stor kugle. Den her kugle, den vejer så 262 gram, det er også lige meget. Men den brugte vi så til at kaste ned i den her sand.